Velkommen til video nummer 3 om analytisk kemi på kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om massespektrometri og hvordan det virker, og hvorfor nogle spektre man får ud af det, og hvordan de så kan analyseres. Et massespektrometer har dybest set sådan tre dele til sig. Et ioniseringskammer, et magnetfelt og en detektor. Og hvordan alle de tre ting fungerer, det som den her video ligesom skal forklare, og hvorfor nogle spektre man så får ud af det. Man kan sige sådan helt grundlæggende, så det massespektrometri handler om, det er at tage nogle stoffer, som man gerne vil undersøge, og så smadre dem til mindre dele, og de her mindre dele vil så alle sammen have en eller anden bestemt masse, som man så kan analysere, og så på baggrund af, hvor mange forskellige små fraktioner man får, så kan man se, at det minder om et bestemt stof til start. Så det gør man ved, at man har et ioniseringskammer. Der skal man dybest set have sådan en ting, der kan ionisere sit stof. Man skal gerne have vakuum sådan inde i sin maskine, sådan så der ikke er en masse gas derinde, der allerede har masse og består af andre stoffer, som giver forureninger til ens målinger. Og når man så ligesom har ioniseret sine stoffer, så skal de skubbes sådan ned til næste kammer, hvor de ligesom bliver tilrettet og accelereret. Så vi skal ligesom have nogle stoffer herind, sådan her. De ligger selvfølgelig og dæmmer sig rundt, og så bliver der fyret elektroner af for den her ionisering. Når de rammer nogle af de her stoffer, så vil de ramme med så høj fart, at de kan skyde elektroner af stofferne. Og det betyder jo så, at de her stoffer de vil få en ladning. Og den sådan komponent, der sidder her, den er positiv ladning, så den vil dybest set gøre, at hvis der er nogle stoffer med positiv ladning, bliver de skubbet af den ned i det her kammer. Som man lige kunne se, så er der også en sandsynlighed for, at et stof, når det har smidt en elektron ved at blive ramt af noget ioniserende stråling, bliver ramt af endnu en elektron. Og derfor får en plus 2 ladning. Det sker ikke særlig ofte, men chancen er der ligesom, så de vil også være i vores spektre, når vi kommer længere hen. I det næste kammer, der skal vi have lavet en magnetisk afbøjning af vores partikler. Så de kommer ligesom hernede fra og er blevet tilrettet, accelereret og kommer i en stråle, og så vil de møde et magnetfelt. Og på grund af sammenhængen mellem elektricitet og magnetisme, så vil de her partikler, fordi de har en ladning, blive afbøjet af den her magnet. Og hvor meget de bliver afbøjet, det handler dybest set om, hvor stor en ladning, der sidder på dem, og hvor stor deres masse er. Så det vil sige, at man kigger ligesom på det her forhold mellem masse og ladning, og man kan sige, at jo lavere det er, jo mere afbøjning kan det blive. Og det giver jo mening på den måde, at hvis du nu har noget med en meget lav masse, men en forholdsvis stor ladning, så bliver det jo tiltrukket rimelig meget. Det er nemt at flytte en partikel, der ikke vejer så meget, versus en, der vejer rimelig meget, men har den samme ladning. Og næsten alle vores partikler havde jo en ladning på plus 1, og så var der nogle få, der ligesom var plus 2. Så hvis vi prøver at starte det, så kan vi sige, at de kommer ligesom her i en strøm, og så sker der dybest set det, at alle dem, der er lyse her, det er dem, der har en forholdsvis lav masse til ladning. De bliver afbøjet rigtig meget, så de flyver ligesom ind i siden og går i stykker. Så vil der også være nogen, der har en meget høj masse i forhold til deres ladning. De bliver ikke afbøjet særlig meget og flyver så ind i den anden væg herover. Og så vil der være nogen, hvor det lige præcis passer med, at de bliver afbøjet sådan, at de kommer ned her og rammer vores detektor. Der vil jo ikke være sådan et vakuumrør her, og selvfølgelig sørge for, at der også er et flow af vores partikler. Men den her detektor, den kan jo så sige, jamen der bliver ramt af partikler nu. Og det man så dybest set kan gøre, det er, at man kan skrue på sit magnetfelt. Så hvis vi nu skruer op, sådan så det bliver endnu stærkere, så betyder det jo, at partikler, som før måske havde så høj en masse i forhold til deres ladning, at de fløj ind i væggen, de vil nu blive afbøjet i en sådan grad, at de rammer her. Og dem, der før ramte detektoren, de vil nu blive afbøjet så meget, at de rammer ind i væggen. Så det kan man se her. Så før der var det de her sådan mellemgrønblålige partikler, og nu er magnetfeltet så stærkt, at de flyder altså også ind i siden, mens nogle af dem, der før ramte væggen, de går ned og rammer vores detektor her. Så ved dybest set at styre, hvor stærkt et magnetfelt man har, så kan man måle sådan, at når vi nu har det så stærkt og så stærkt og så stærkt, så får vi nogle partikler, der rammer, eller partikler, der ikke rammer vores lille detektor hernede. Lad os prøve at finde ud af, hvilket spektrum man får ud af at bruge sådan et massespektrometer. Og vi kan prøve at kigge på nogle rimelig simple nogle, nemlig isotoper. Dem arbejder vi normalt ikke så meget med i kemi, men lige her er de jo faktisk ret væsentlige, fordi det, der ligesom gjorde, at isotoper var forskellige, var jo, at det var samme grundstof, men antallet af neutroner var forskellige i de forskellige isotoper, og derfor havde de forskellige masse. Og for eksempel zink har disse isotoper, hvor den ligesom primært består af den her zink 64, som der er cirka halvdelen af alt zink, der er. Og så er der også en del andre, hvor der er flere neutroner i. Hvis man fyrer den ind i sit massespektrometer, så får man et massespektrum, der ser sådan her ud. Og man kan se, at sådan et massespektrum, det har ligesom den her masse over ladning på x-aksen, og så har den den relative intensitet op ad y-aksen. Og det er dybest set bare et procenttal, som man ligesom skalerer sådan sit spektrum efter, sådan så man går ligesom ind og finder, hvorhen har vi sådan det største signal, og så sætter vi bare det til 100, og så bliver alle de andre ligesom bare procenter af det i virkeligheden. Og det vi kan se her, det er først og fremmest, at vi har ligesom en klump af sådan linjer eller signaler, der ligger her,
meget præcis på sådan de her masser, som vores isotoper har. Og så har vi en lille forsamling, der ligger ret præcis, lige præcis halvt så langt oppe. Og det er dybest set fordi, at vi jo havde nogle af de her partikler, som ikke bare fik en plus 1 ladning, men fik en plus 2 ladning. Og en plus 2 ladning vil jo så gøre, at man ja har det halvt så stort et forhold mellem masse og ladning. Så hvis man kigger på de her to sådan dele aspekter, så kan man se, at det lille her faktisk også bare er en miniature udgave af det store her. Hvis man zoomer lidt ind på det store, så kan vi få nogle lidt klare tal, og så kan vi se, ja, den her med 64 i masse ladning, den har den højeste intensitet, og det giver jo super god mening, for det var den ligesom isotop, der var flest af. Så kan vi se, at den isotop, der er næst flest af, det er den her på 66. Det sørger med også den, vi har i peak af, der er næst højst. Så har vi en på 68, yes, så 67, og så 70 som den sidste. Så det her, det er sådan set præcis, som man vil forvente, når man putter en isotop ind i et massespektrometer. Så massespektrene af grundstofferne er noget af det mest simple, vi kan forestille os, men de fleste molekyler består jo af flere atomer end bare sådan en enkelt type. Så lad os prøve at kigge på nogle af dem, og lad os bare starte med et rimelig simpelt eksempel, nemlig dibrom. Så dibrom består af bromatomer. Bromatomer findes i to forskellige sådan udgaver, nemlig brom 79 og 81. Der er nogenlunde lige meget værd. Det betyder, at når man skal lave dibrom molekyler, så kan man lave dem på tre forskellige måder. Man kan nemlig lave dem ved at sætte to af de her brom sammen, der har 79 i masse, så to, der har 81, og så kombinationen. Det betyder også, at når man ligesom laver ladede partikler inde i vores massespektrometer, så vil man forvente, at vi får ligesom tre forskellige ladede partikler som ud, som vil give forskellige signaler. Men sådan en molekyle med en positiv ladning er jo ikke nødvendigvis noget, der er særlig stabil. Hvis man tjekker ædelgasringen, kan man se, at det går ikke særlig godt op i hvert fald. Så der er også en rimelig stor chance for, at de her molekyler, man har lavet ladet, de går i stykker. Så der er også en chance for, at vi får nogle sådan bromioner ud, som vi kan måle på. Så der er dybest set fem forskellige sådan ting, vi kunne forvente at måle i sådan et spektrum her. Og her er masserne for dem med units eller gram per mol, om man vil. Og man kalder sådan den her ion, som man ligesom kigger på for hele molekylet, for den molekylære ion. Og så alt andet kalder man dybest set for fragmenter. Så man forventer, at man vil få et spektrum, hvor der ligesom vil være to interessante områder. Et, der ligger her omkring fragmenterne. Det minder rigtig meget om det spektrum, vi lige så for sent, bare for brom i stedet for. Så der har man ligesom isotopforholdet afspejlet i peaksene. Men så herover for områder, hvor de molekylære ioner er, der kan man se, at det er ligesom den her i midten på 160, der ser ud til at have den største forekomst. Og hvis man sådan kigger sådan rent kombinatorisk på det, sådan, hvordan kan man lave sådan nogle forskellige dibrom sammensætninger med to forskellige isotoper, så giver det også meget god mening. Den er nogenlunde dobbelt så sandsynlig som de to andre. Og så kan man jo også godt se, at den her på 158, den har jo en lidt større forekomst end på 162, fordi det jo var de isotoper, der fandtes en lille smule mere af. Men man får sjældent spektrene på den her måde, sådan som man kigger på dem sådan fraktioneret. Man får dem dybest set ud i sådan et stort spektrum. Og det der så ligesom er her, det er, at det er ret svært at forudsige sådan, hvad er så intensiteten, når man ligesom sammenligner sådan de her forskellige typer af sådan fragmenter og molekylære ioner. Så det er ret svært at forudsige sådan, hvor høje peaks man vil forvente hvert sted. Så derfor så kan man i virkeligheden sige, at det som man kan gøre, når man har spektrene her, det er, at man kan sammenligne dem med nogle spektre af det stof, man måske kigger efter, hvor man ved, at det har været et rent stof, man ligesom har kørt igennem. Godt, så dibrom er stadigvæk et rimelig sådan simpelt molekyle. Hvad vi nok typisk vil bruge sådan en masse spektra til, det er jo at måle på nogle sådan lidt større organiske forbindelser. Og man kan sige, der har vi den lidt heldige sådan ting for os, at langt de fleste atomer, der findes i organisk kemi, karbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, der findes typisk bare sådan en isotop, der er den klart mest fremtrædende. Så det her med sådan isotopmønstre er ikke noget, der er så væsentligt. Der er lige nogle undtagelser med for eksempel, hvis man har brom eller klor. Men ellers, så kan man dybest set forestille sig, at vi kan lave molekyler, hvor vi så har sådan lidt mere single peaks, men fordi at de jo så er sat sammen i nogle mere komplicerede mønstre, så får man mange, mange flere linjer. Så eksempelvis skal vi prøve at kigge på propan 1-ol. Der ser massespektret cirka sådan her ud. Og som sagt, det kan være utrolig svært i virkeligheden at rationalisere sig frem til, hvad hvert af de her peaks skulle være. Nogle af de her peaks vil jo nok også være nogle sådan fragmenter, der havde en plus 2 ladning i stedet for en plus 1 ladning, og hvad er så hvad. Så det man dybest kan gøre, at man kan kigge på nogle af dem, der sådan er særlig intense, og så sammenligne som sagt med nogle referencespektre. Så hvis man har det her spektrum, så noget af det, man i hvert fald altid kan gøre, det er, at man kan kigge på den peak, der ligesom har den højeste værdi, højeste masse per ladning. Fordi det vil jo være den molekylære ion, det vil være den forbindelse
hele ens molekyle, hvor man i virkeligheden bare har skubbet en elektron væk, og så fået en plus 1 ladning. Så den kan man i hvert fald kigge efter, og så ligesom sige, okay, men det er noget med 60, og har propan 1-ol så en masse på 60 gram per mol? Det har den. Super godt. Og så kan man dybest set gå ned, og så ligesom rationalisere sig frem til nogle af de andre. Så for eksempel den næste peak her, den er ligesom en lavere, det svarer nok til, at der er blevet smidt et hydrogen. Det har jo en masse på 1 gram per mol eller 1 unit. Så det passer sådan set også. Og så kan man i virkeligheden gå nedad. Det her er sådan en meget høje peak, vi har det højeste. Det er sådan en sådan metylalkohol ion, vi ligesom har. Så er der også nogle meget karakteristiske. For eksempel sådan en her på 28, det passer lige med en etylgruppe. Og sådan en her nede på en 15 stykker, det passer lige præcis på en metylgruppe. Og så kunne man i virkeligheden fortsætte, hvis man havde lyst til det. Men som sagt, så er meningen mere, at man kan bruge det til ligesom at referere til nogle ting. Og man kan måske i virkeligheden også kigge efter sådan, jamen er der ligesom nogle peaks på vores spektrum, som ikke giver mening i forhold til det stof, vi regner med, det er. Eller mangler der nogen? En utrolig smart brug af massespektrometer, sådan ud over bare at bruge dem i sig selv, det er at koble dem sammen med kromatografi. Så blandt andet nogle af de metoder, vi diskuterede i den sidste video, altså gaskromatografi eller HPLC. Fordi det, som gaskromatografi og HPLC det kunne, det var jo, at det kunne separere. Hvis man havde en blanding af stoffer, så kunne man ligesom få alle sine sådan komponenter og stoffer til at løbe igennem med forskellige retentionstider. Sådan en massespektrometer. Det er ikke særlig godt til ligesom at analysere flere stoffer samtidig. Der skal man ligesom gerne have et rent stof. Så hvis man nu kobler sådan en massespektrometer nede der, hvor detektoren sidder på ens gaskromatograf eller på ens HPLC, så kan man dybest set gøre det, at man putter en blanding af stoffer ind i starten af maskinen, så får man forskellige retentionstider, og så kan man lave spektra på hver af de sådan stoffer, der kommer ud ved forskellige retentionstider. Så man kan dybest set vide, hvad er den blanding af stoffer, man har tilsat, hvorfor nogle stoffer er der i den blanding, og hvor meget er der af hver af dem. Så det er ret kraftigt og ret smart. Og det var, hvad jeg havde at sige i den her video. Vi kigger i den næste video på IR-spektra, og i mellemtiden så kan man gå ind på hjemmesiden og kigge på noter og quizzer og meget mere. Og mange tak til Novo Nordisk Fonden for at støtte den her A-niveau-serie.